I dag vil jeg gerne fortælle jer lidt om klip. Og vi har noget, der hedder matte cut og synlig klip og tidseffekt. Først så vil jeg fortælle jer noget om synlig klip, hvor vi her har noget om subliminal klip, jump cut og montage klip. Subliminal klip, det går ud på, at man har et klip, og i det klip, så sætter man så en enkelt frame ind, som er noget helt andet, som gør, at man i ens underbevidsthed, for eksempel får tænker, at den ene af de her personer er en meget dårlig person. For eksempel, så kan I se et klip her. Vi har et klip af Frederikke og Melinda. De taler sammen, og de taler egentlig bare, og man kan se, at Frederikke hun smiler lidt og sådan noget. Men så lige pludselig kommer der et billede ind, hvor at på en frame, hvor at Frederikke hun drikker fuckfinger, og så får så i ens underbevidsthed, så kommer man til at synes, at Frederikke hun er en meget dårlig person. Så har vi noget andet, der hedder jump cut, som er, hvor man sådan nærmest springer i tiden, hvor vi har et klip her. Så er vi nået til match cut, og her er der noget med bevægelse, match cut på fikspunkt, match cut på farve. Hvis vi starter med match cut på farve, så går det ud på, at en person, f.eks. en person kommer gående, har noget rødt på, som er vores farve i det her tilfælde. Bagefter kommer der så en anden person gående, som også har noget rødt på, og så kommer man så til at fokusere på det her røde her. Vi har et eksempel. Okay. En anden ting er match cut på bevægelse, som er ude på, at for eksempel kommer der en person gående, så i det personen vender sig op, så skifter man kameraets synsvinkel til en anden. Også i samtidig med det bevæger sig, og derfor bliver kameravinklen så et match cut på bevægelse. Og vi har et eksempel her. Og det sidste vi har i match cut, det er match cut på fikspunktet, hvor man har en ting eller en person, der er et sted, som man så har fokuseret, man så fokuserer på. Og så i det næste klip, så kommer der så en ny ting eller en ny person væk fra det punkt, man havde den anden person på. Og her har vi et eksempel her. Har vi tidsforlængende, som er f.eks. slow motion, hvor man har et klip, som man så laver langsommere. Og her har vi et eksempel lige her. Og der er også tidsforkortende, som så er fast motion, hvor det handler om, at man har et klip, som man så gør hurtigere. Det kan man f.eks. bruge i en kampscene for at gøre det hele lidt mere spændende. Og her har vi eksempel her. Til sidst, så har vi så spring i tid, altså f.eks. flashback, hvor man altså springer tilbage i tiden, så man har en historie, som går foregår nu. Og så springer man så tilbage til noget, der er foregået før. Og her har vi eksempel her. Det var så det, vi havde om klip.